Jamen, vi har valgt Guldahl Ældre Data, fordi at de er meget pålidelige. Og så har vi selvfølgelig også løbende licitationer, hvor de også er inde i at give pris på tingene. Og der har de altid været økonomisk fordelagtige for os også. Så igen det her med, at vi har en stor tillid til dem. Vi ved, at tingene bliver udført til tiden, og opgaverne bliver udført til vores fulde tilfredshed. Det er nogle vigtige parametre ved os. Som boligforening, der skal vi ud og kigge på og sige, jamen, hvad er det mest økonomisk fordelagtige for os. Og det er at kigge på, hvad er prisen, men selvfølgelig også på kvaliteten og meget omkring pålideligheden og det arbejde, der bliver lavet, at det skal have en høj kvalitet. Og det er også vitalt for os, at der er nogen, man kan få fat i, hvis der er et problem. Og der er de altid gode til at tage telefoner, når vi har en aftale om, at de har en vagtordning, vi faktisk kan tage fat i. Vi har jo kameraovervågning, og det har vi blandt andet her i enkelte steder i vores bebyggelse. Og ellers har vi over på vores varmecentral, hvor vi har kamera op, der ligesom dækker vores plads og de her ting. Og så har vi også et boligsocialt arbejde herude, hvor vi har en stor sportshal og et aktivitetshus, hvor vi også har overvågning primært inde i hallen. Så det har vi stor gavn af, og det har en høj kvalitet i det, de leverer, og det kan have en god fleksibilitet i at sige, at man kan se det forskellige steder fra. Så jo, det er noget også mange af vores ansatte og beboere føler sig trygge ved at kan færdes i områderne. Jamen, de har været inde og rådgive om, hvor den mest optimale placering er af kameraet, og hvilke typer af kameraer. De her udendørskameraer, vi har også, skulle også gerne, at når det bliver mørkt om aftenen, skulle man også gerne kunne se lidt. Og der har de været inde i at hjælpe os med at vælge den rette type kamera til tingene. Så vores overvågning er også tilpasset i at sige, at det er til rimelige penge, fordi vi har ikke behov for et eller andet stort, dyrt anlæg. Vi har behov for noget, der kan gå ind og sige, at vi kan sådan set genkende de mennesker, der er i vores bebyggelser. For mig er det også væsentligt, at vi ikke har en leverandør, der prøver på at oversælge. Og det vil sige, at vi egentlig får noget, som er skudt langt over målet af det, vi har behov for. Og der føler vi, at vi har en rigtig god rådgivning i at sige, at vi skal have den bedste løsning til de mest rimelige penge. Så vi er ikke interesseret i at skal have et eller andet stort system, som vi absolut ikke har behov for. Vi skal have dækket det behov, som vi oplyser. Der er de gode til at rådgive os om, at vi føler, at vi får det, der er tilpasset opgaven, som vi giver dem. Jamen, Odensgaard kan klart anbefale Guldahl til andre som leverandører. Vi er meget trygge ved det, og vi føler, at vi får det til en fair pris. Og når vi er ude i licitationer og hører priserne, der er de altid konkurrencedygtige. Så jo, jeg kan kun varmt anbefale dem andre steder også. Og det er alt, hvad de har lavet for os, har været til helt klart vores fordel også.